Shake som fedt gæt. Vi starter lige med at gå lidt ind på min bror. Kasper 5. Hvis I starter på det, så kan I gå med i vores klan. Jonas. Mit navn det er Jonas. Og mit navn er Noah. Og jeg er Sebron. Jeg er kun 27. Han har AH20, han vil sådan hjælpe os i klanen med, fordi at vi havde lige lavet en ny klan, og vi tænkte, at det var sjovt, så vi på vej lavede første klankamp, så vil han hjælpe os indtil vi ikke kunne mere, så vi begyndte at lige starte klubben sådan i forgårs. Så vi lige angrebet et knytspil. Han kan skade over halvvejs, og jeg er level 27, så jeg tror at AH20 en jeg kender, og Kasper 5. Han kan også snakke om det. Og det er min ven, som ikke spiller, så han får jeg på. Det vil ikke bare straks. Yep. Ja, starter lige min mest erfaring. Ja. Husk YouTube. Altid mest erfaring i shakes. Forstår jeg med hovedet. Hvis mange også er mest. Ja, vi går ind i folk, vi går nogle gange ind i nogle dårlige brugere og gode brugere. Hvad var det? Vi har lavet nogle nye brugere nu. Jeg kan spørge det hele, man sætter over det. Så han nok han er lige over level 10, for jeg lavede sådan en forgårs. Nu skal jeg se. Jeg er ikke så lige særlig god til. Jeg kunne brugt noget. Skal vi bare gå ind i level 30? Ja. 1, 2, 3. Men hvis I godt kan lide den, når den er færdig, så vil vi rigtig gerne, at I lægger en like. I må gerne like den og en comment og subscribe den. Så det bliver vi rigtig glade for. Så like. Det er spændende. Jeg er ikke så tæt på dunken, for jeg har lige mistet mit sådan evighedsstrik, så skal jeg ikke have meget. Nej, jeg mangler så meget for at klare dunken, mand. Oh my motherfucker god, man. Okay, fange tæt på det også. Men er der noget, de skal prøve at gøre, så de kan vinde noget, eller hvad? Ja, sådan set, de bliver kommer vi en god med art, så der er brugt alt mit eventuelt, hvis der er nogen, skal se en video til, hvor langt det var. Det har jeg også lige lavet en episode i sommersnart. Det gik 15 minutter, så man kunne gøre til 10 minutter, har vi fundet ud af. Vi glemte det sidste gang. Det er vores første, så I må gerne hjælpe os sådan. Man kan nå på 15 minutter, så siger jeg lige, hvad vi kan gøre. Okay, skal vi nakke en god en til Gud? Jeg tror godt, vi kan. Han ikke kan gå til os. Yes. Det er bare sådan. Så. Nu siger hvem der er den. Så han har level 50 sidste boss, 70 i anden boss, 90 i tredje boss, 110 i fjerde boss, 130 i femte boss, 150 i sjette boss, som jeg også klarer, så er nået til level 170, og jeg kunne lige få 27 så. Og så er det 200 af dem her, og så er det mig selv. Så til sidst, så hvis jeg er level 50, 150, så er jeg nødt til mig selv, så skal man angribe en. Men der skal jeg bare huske det.
altid tage svuppen af først, og så bare se. Og jeg har allerede afrettet. Skal ikke huske se hele kampen? Eller... I skal lige læse det her. Hver ansøgning bør være valgfri og uddybende, useriøst ansøgning. Skulle du alligevel have lyst til at søge, ansøgningen sendes til f.eks. Jonas mod medlemmer med knaldlåg så hvis I har meget knaldlåg, så vil jeg gerne søge med. Men I må gerne skrive comment, hvis I spiller det, og I vil ind i klubben, fordi vi har brug for jer. Og vi samler også på sådan svampe og meget guld, fordi vi skal klare allerede 3. Clan Dungeon. Vi har allerede Clan Dungeon 2 i dag på den størrelse, og så har vi allerede skaffet 100.000. Men YouTube, mig og Nora, vi skal også til at lave noget, sådan at vi kan få nogle af de høje med i klanen, og de donerer en masse. Så vi nok lave en video med hver vores Clan Dungeons. Ja, så en Clan Dungeon. Og en Clan Dungeon, en Dungeon, det er en sjælden vandringræb. Eller sjælden. Og man kan få en sjælden ting. Han har klaret 2 Dungeon i dag, og ham kan allerede Dungeon igen i Kasper. Og han er meget tæt på. Så... Men nogle gange skal de sindssygt meget, som jeg synes, der er sindssygt irriterende. Så vi var faktisk okay tæt på, men vi lød sammen. Bare så ved det. Og jeg er Kasper 5. Ja, det ved jeg. Og ham der er den anden ud af Kasper 3. Det er 7 og 3, 4 sekunder. Det er okay nu. På YouTube, I kan vinde 10.000 svampe. Nej, 10.000 svampe, hvis I gætter på, hvad kan dagens spørgsmål være? Har jeg spillet i 1 år, 2 år eller 3 år? Altså Super Nora. Ja. Det højeste spenderede gode, ham der er det 127. Ikke ham der er 28. Super Nora. Ja, 1 år, 2 år eller 3 år. Det skal I bare lægge i comments. Og vinderen får cirka 10.000. Og 15.000. 15.000. Og så kommer I gratis ind i klanen. Ja, gratis ind i klanen. Og der skal I bare huske, der behøver ikke donere nogle svampe, der er allerede doneret 10 millioner. Ja, der er også doneret 5 millioner. Nej, vi donerede 6.000 millioner. Der er nu kommer vi kun til det millioner. Det er bare spillet, fordi det er marken. Nej, hallo, Kim og Bøger. Bare her. Snart 9 minutter allerede. Skal vi bare stoppe ved 59 sekunder? Jo. Okay, men så skal vi ind i en af de dårlige. Hvem det bliver, og det bliver igen. Men YouTube. Og det er ude i hacket, ved jeg, for jeg bliver godt stemt hacket. Hvad skal dagens spørgsmål være? Jeg har lige sagt det. Nej, altså, hvem der vil... Dagens spørgsmål er, hvem der vil vinde. Det var, at har nogen spillet i 1 år, 2 år eller 3 år? Altså, mit spørgsmål er 1 eller 2 eller 3. Og mit spørgsmål er, om I er kreative og spiller meget, eller er I bare sådan normale udendørs? Hvis I er indendørs, så kom. Hvis I er udendørs, så... Hvad er det, man sagde til? Vi kan da... Hold øje med lang tid! Ja, fordi... Kan jeg ikke lige smide en kommentar i klanen, og... Vi kan lige hurtigt... Okay, nu er det 10 sekunder nu. Så ses vi. Læg lige en kommentar i... Hej!